Zack her, han er en super fin case. Sidste år blev han skadet om fredagen. 13 dage til, at han skulle spille i kvartfinalen i Europacupen i amerikansk fodbold. Han er quarterbacker for USA og var allerede blevet opereret i hans højre knæ for en lateral meniskektomi. Det havde taget ham 4-5 måneder genoptræning, og nu er han så kommet til Danmark. Han bliver skadet her om fredagen, og de tænker bare, buh, hvad skal vi gøre? Fordi at, vi skal altså have den her spiller klar til om 14 dage. Så jeg er også fysioterapeut for det amerikanske fodboldlandshold i Danmark, så de kontakter så mig. Klubben kontakter mig. Og han bliver indkaldt til undersøgelse, forundersøgelse om tirsdagen, og så siger lægen, at den her udøver, han skal være klar. Så hvordan gør vi det bedst? Jamen, han bliver opereret samme dag. Ser ham om torsdagen, og det her, det er 3 dage efter hans operation, så det er om fredagen. Cirka hver anden dag er han inde på Altergen og løbe. Det er en meniskektomi, så det er jo taget ud. Der er ikke noget, jeg skal beskytte, der er ikke noget, jeg skal være opmærksom på, ud over de ting. At der ikke må komme øget hævelse, der må ikke være nedsat funktion, der må ikke være nedsat bevægelse osv. Styrken bliver vi ved med også at måle igennem elektroterapien, som han kører derhjemme med hver dag, og kan jo se tydeligt, at han får næsten ingen atrofi, fordi at han så hurtigt kommer på med strømmen, så selvom der har været lidt smerte, og så får man lidt inhibering, og så får man nedsat bevægelsen. Men på den her måde, så får vi hurtigt muskelfiberne til at rekruttere igen, så han når faktisk ikke at komme ind og rigtig få en atrofi, så vi skal igennem en lang genoptræningsfase. Han er nummer 9 derinde som quarterback i midten. Og løber igennem derovre og kaster, ikke? Løber ned. Han har ingen smerter i dag. Han spiller og træner i USA og er tilbage der. Og han kunne slet ikke selv forstå, at det havde taget så lang tid med hans anden knæ, hans højre knæ, som var blevet opereret året før, hvor det tog om 3-4 måneder at komme tilbage. Så han har ikke haft noget residiv overhovedet.